Hej, det er Gustav Sørensen, og jeg skal lave en screencast om et fitnessforløb, vi har, hvor vi har haft chancen for at måle forskellige faktorer ved vores krop. Her har jeg så mine resultater over de målinger, og jeg vil så lige gennemgå dem med jer, og så bagefter give en forklaring. Først ser vi, at min vægt er på 70,2 kilo, hvilket til dels er meget normalt. Jeg har en højde på 1,79. Så har vi lavet hoftetaljemål, hvor min hofte er 85 og min talje er 80. Så kan vi se, at mit BMI ligger på 21,91. Og min hvilepuls ligger på 67,667. Og at mit blodtryk ligger på 119,667 over 60,333. Herefter så kan vi se, at min vitalkapacitet ligger på 5000, og at min fedtprocent ligger på 10,92. Nu vil jeg så lige hurtigt gennemgå og forklare de forskellige begreber. Jeg går ud fra vægt, højde og hoftetaljemål er ikke noget, jeg har tænkt mig at gå dybere i. Vi starter så med BMI, og BMI er et udtryk for sammenhængen mellem højde og vægt. Og det danske gennemsnit det ligger på 25,75 for mænd selvfølgelig, hvilket rent faktisk er i den rimelig høje ende i forhold til verdenen. Det er sådan, at på et BMI under 18,5 så er man undervægtig. BMI mellem 18,5 og 24,9 som en normalvægt. Og det kan vi så tydeligvis se her, at min den ligger på 21,91, så derfor så er jeg normalvægtig. Man kan så også sige, at mit BMI stadigvæk ligger rimelig lavt på en eller anden måde i forhold til de gennemsnitlige for mænd i Danmark, 25,75. Men det er ikke noget problem. Udover at tage musklerne eller tænke på muskler, så skal man selvfølgelig også tage forbehold for den her udregningsmetode med, at der også er knoglebygning og køn og muskelmasse. Altså, det er ligesom hele kroppen, man skal tage forbehold for, og det er der så ikke blevet gjort helt i den her test. Herefter så vil jeg snakke om hvilepuls, hvor vi kan se, at min hvilepuls ligger på 67,667. Og hvilepulsen er et udtryk for antallet af pulsslag i minuttet, når kroppen selvfølgelig er i en hviletilstand. Og den hviletilstand er selvfølgelig bedst, for eksempel lige når man vågner fra en søvn. Og grunden til, at man tjekker det er for at se forsyningen af ilt til kroppen, når den kun skal dække det basale energibehov. En normal hvilepuls er på 500-100 slag per minut. Der er selvfølgelig undtagelser. For eksempel sådan atleter, der træner til OL, har nogle gange en ekstrem lav hvilepuls. Grunden til det er, fordi de har nogle sunde hjerter, som der pumper rigtig meget blod ud i kroppen per slag. Og så derfor så behøves de ikke, at deres hjerte slår så mange gange. Det er selvfølgelig sundt, fordi at det slider ikke så meget på hjertet. Men selvfølgelig må hvilepulsen heller ikke blive for lav. En for høj eller for lav hvilepuls kan medføre sygdomme eller svære tilstande. Herefter så vil jeg snakke om blodtryk, og bare forklare blodtryk. Blodtryk er et udtryk for blodets tryk mod blodårenes vægge. Og blodtrykket afhænger af, hvor stor en kraft hjertet pumper blodet ud, og hvor stor en modstand blodet møder ved kontakt med blodårets vægge. Det tryk hjertet arbejder med, når det trækker sig sammen, kaldes det høje eller det systoliske blodtryk. Og når hjertet det slapper af,
som så sker mellem to sammentrækninger, så falder trykket, og det kalder man det lave, eller det diastoliske blodtryk. Og så vi kan se, så ligger mit systoliske blodtryk på 119,667, og mit diastoliske ligger på 60,333. Og normalt siger man, at det systoliske gerne skal være på omkring 140, under 140, og det diastoliske under 90. Og det ser vi tydeligt, at begge ting ligger lige omtrent under 30 på det helst gerne skal være under. Så der ser jeg ikke nogen problemer overhovedet. Herefter vil jeg snakke om vitalkapaciteten. Og her kan vi se, at min vitalkapacitet ligger på 5.000. Og vitalkapaciteten er defineret af den største luftmængde, der kan indåndes efter en maksimal udånding. Altså det vil sige, at man skal trække vejret alt, hvad man kan, så meget, og så puste det ud igen. Altså så meget, man overhovedet kan få ud igen. Og her så får man så ens vitalkapacitet. Det er selvfølgelig vigtigt, at man trækker ind alt, hvad man kan, og puster ud alt, hvad man kan. Man kan også kalde vitalkapaciteten noget andet. Det man vil kalde den, skulle selvfølgelig være den største respirationsdybde, en person kan præstere. Jeg målte jo så 5.000, og i klassen har vi et klassegennemsnit på 5.441 for drengene. Og der kan man så se, at jeg ligger lidt under gennemsnittet, hvilket jeg ikke ser som skulle være noget problem. Det er selvfølgelig vigtigt at tænke på, at højde og vægt spiller meget ind, når man måler ens vitalkapacitet, altså hvor den nu skulle ligge henne. Og at vi kan så se, at drengene de går fra 174 til 194 i højden, og jeg ligger lige der på 179. Så selvfølgelig vil personen på 194 have en højere vitalkapacitet. En anden grund til, at min måske ikke er helt op på gennemsnittet, kunne være på grund af, at jeg har røget cigaretter i en længere periode. Og det derfor har medført skade på mine lunger. Herefter vil jeg snakke om min fedtprocent. Og min fedtprocent ligger på 10,92%, hvilket er rimelig normalt for mænd i min alder. Og normalen den differentierer mellem 8% til 18%. Det er dog vigtigt at nævne, at der kan være rigtig mange fejlkilder i løbet af målingen af min fedtprocent, da vi brugte nogle meget upræcise remedier. Vi skulle derudover også have målt vores kondition. Det fik jeg desværre ikke gjort på grund af en skade. Men jeg vil dog stadigvæk lige forklare udtrykket kondition. Kondition er et mål for, hvor effektivt leverancen af ilt til musklerne fungerer, og hvor effektivt musklerne udnytter ilten til energiproduktionen. Bedre kondition indebærer således forandringer både i lunger, hjertet, blodkarrene og selvfølgelig musklerne. Så selvfølgelig, nu højere en kondition du har, jo bedre. Så skulle vi snakke lidt om Verdens Sundhedsorganisation, WHO, eller World Health Organizations definition på sundhed. Og jeg fandt et citat her. Sundhed er en tilstand af fuldstændig fysisk, mental, social velbefindende og ikke blot fravær af sygdom og svækkelse. Det de mener her, det er, at det ikke kun er det fysiske, man skal have med sig for at være sund, men også det mentale og selvfølgelig det sociale. Det kan selvfølgelig være svært at få det hele til at spille ind og få alting, fordi at der er jo ikke nogen, der er perfekte, og det kan derfor være rigtig svært at opfylde det krav, eller definitionen af sundhed. Og jeg var også inde at læse, at der faktisk var nogen, der mente, at det var sådan set næsten umuligt at opnå den her definition af sundhed, som WHO har. Så
jeg vil ikke tage de fysiske målinger, vi har taget her, og sige, at det opfylder. Fordi det kan man så ikke. Så igen, min sundhedstilstand. Om den er god eller dårlig. Umiddelbart, så efter jeg har set på gennemsnit i Danmark og så videre, så vil jeg sige, at min krop den er tilpas sund. Den ligger ikke ud for gennemsnit, det er rimelig gennemsnitlig. Så ja. Hvad kan jeg så gøre for at gøre min egen sundhed bedre? Fremover så kunne det være, at jeg skulle begynde at tjekke min mad. Kigge på, hvad det indeholder. Kigge på, hvad vi har lært. Bruge viden, som jeg har lært fra biologi. Det mad... Vi har kigget på kulhydrater, proteiner og kulhydrater, som også er stivelse og fedt og alt det der. Det kan jeg selvfølgelig bruge til at gøre min kost sundere, fordi jeg har fået en bedre forståelse. Politiske tiltag og en sundere klasse. Hvis man skulle lave nogle politiske tiltag, så synes jeg helt klart, at det skulle være, at man skulle hæve moms og afgifter på sukker eller fedt og sodavand, alt det der. På den måde så kan vi tjene nogle flere skattepenge, og på den måde så vil folk købe mindre på grund af, at priserne vil blive hævet. Hvad kunne vi gøre for at få en sundere klasse? Vi kunne begynde at lave nogle fællesaktiviteter. Man kunne aftale det. Vi har jo en Facebook-gruppe, der kunne man aftale om vi skulle tage ud og løbe en dag. Og sådan noget. Et eksempel på noget, der allerede har gjort vores klasse til dels sundere, er en del af drengene, som der har eller spiller fodbold sammen. Så det har de fået et sammenhold om, og så spiller de fodbold en gang eller 2 om ugen. Og det er selvfølgelig de små ting, men det gør også klassen sundere.